Hej Annette. Hej Kat. Jamen, hvor er du fin. Ja, jeg har taget Beth på. Ja. Vores luksus julekjole i år. Ja. Er hun ikke smuk? Jamen, det må jeg da sige. Fra Helbarni. Ja. Ja. Med lommer. Det kan vi godt lide. Ja. Ja. Og motiver af slikstokke. Ja, det kommer til at se. Ja. Ej, hvor er det fint. Hun er så smuk. Ja. Ja, og prøv lige at se en grøn. Den er bare så flot. Mega smuk. Ja. Beth står til 5,25. Ja. Ja. Og er en helbunny. Ja. Ja. Og jeg har parret Beth med et rødt skørt. Hun er også smuk uden. Det ser frækt ud, ja. Ja. Julefrækt. Jamen, det er julefrækt, det ja. Her. Ja. Jeg skal hjem og holde julefest. Ja, det kan jeg godt forstå. Mm-hmm. Og så har jeg taget en rød paloma på. Ja. Ja. Dem er vi vilde med. Kjolen kommer med et velurbælte. Ja. Ja. Det ser dejligt blødt ud. Og hun har en lille ærmer. Ja. Ja. Og vi kan godt lide det snit. Der er lynlås bag i. Jamen, det er der. Ja. Og se lige. Jamen, så. Det ser så godt ud. Har sådan en fin brystparti. Ja. Ja. Så skal lige se lynlåsen? Ja. Det kan vi godt lide, at vi pakker godt op i ryggen, og så en god cardigan til. Men ja. Ja, så fryser vi ikke. Nej. Nej. Så hun findes på websiden. Ja. Og i butikken i Roskilde. Ja, og hun hedder Beth. Hun hedder Beth. Og hun koster 5,25. Super. Ja. Tak for det. Hej. Hej.